Jeg skal til at sous vide tilberede den her lækre bøf. Du kan tilberede kød, fisk og sågar grøntsager i en sous vide. Og professionelle kokke har brugt den her tilberedningsform længe, fordi maden får en dybere og mere intens smag. Samtidig bevarer du også smag og næringsstofferne i vakuumpakningen. Den her maskine kan rumme op til 8 liter, og du kan derfor tilberede helt op til 40 portioner samtidig. Temperaturen kan indstilles med en halv grads nøjagtighed helt op til 99 grader. Maskinen vil klare resten af arbejdet. Blandt andet vil den sikre, at vandet cirkulerer, så temperaturen holdes konstant i hele vandbadet. Jeg har allerede krydret og marineret min bøf, og nu skal den vakuumpakkes, så der slet ikke er noget luft omkring den. På den måde forbliver saft og kraft i kødet. Og det er vigtigt, at du bruger en pose, der er beregnet til at komme i sous vide. Bøffen, vi har lavet her i sous vide, har kogt i ca. 3 timer ved 68 grader. Så nu ved jeg, at den er ca. 68 grader hele vejen igennem, og det er helt perfekt. Her kan du se, hvordan bøffen ser ud efter tilberedning med sous vide. Den er meget lys og mangler lige den gode overflade, og derfor skal den nu en tur på panden. Det er på panden, at du kan karamellisere overfladen og få den rigtig lækre smag frem i bøffen. Husk, at du ikke her skal stege bøffen i særlig længe. Bøffen er jo faktisk tilberedt til den helt rigtige temperatur, så det er kun stegeskoppen, vi går efter. Varm din pande kraftigt op og kom olie eller smør på panden. Smid gerne lidt ekstra krydderi heri for at give bøffen ekstra smag. Bøffen har nu fået den rette stegeskoppe og er klar til at blive spist. Normalt på en pande vil der være lidt mere modstand i kødet, og den vil langt fra være lige så mør. Smagen er heller ikke nær så kraftig. Så har du tiden af sous vide helt klart at foretrække, når det kommer til mørhed og smag i din mad. Du vil i hvert fald hurtigt bemærke, at du lukker op for en helt ny verden af smag. Styrk og intensiver smagen i din mad ved at lave mad med sous vide. I brugervejledningen har de lavet en fin tabel til dig, så du kan se, hvor længe de forskellige typer af ingredienser skal have. Hvis du ikke har en vakuumpakker i forvejen, skal du også lige have anskaffet dig sådan en. Tag et kig på vores gode udvalg under kategorien vakuumpakkere. Og har du nogle spørgsmål, så sidder vi naturligvis klar til at hjælpe dig ved telefonen.